Allerførst så vil jeg gerne sige tak til alle jer her på Regionshospital Randers, fordi jeg måtte komme her i dag. Tak til ansatte og ledelse. Tak til alle jer patienter, som er mødt op i dag. Og tak til alle jer pårørende, som er kommet for at være med til at gøre den her gudstjeneste god. Og til alle jer tv-seere, der vil jeg gerne byde velkommen til gudstjeneste her i DR Kirken. Jeg hedder Flemming Kloster Poulsen. Jeg er til daglig sognepræst i Sankt Mortens Kirke, som ligger her midt i Randers by. Men i dag, da jeg er gået ud af kirken og ind her på Regionshospital Randers for at holde gudstjeneste anden søndag i advent. Og grunden til, at jeg er gået ud af kirken og ind her, det er, at advent og jul handler om en glæde, som er for hele folket. Ikke kun dem, der sidder i kirken og dem, der er vant til at færdes der, men det er en glæde, som er for hele folket. Og det er for at sætte en streg under det, at jeg er gået ind her i dag. Og hvis jeg nu skulle pege på noget, der snor sig som en rød tråd igennem denne fortællegudstjeneste, alle dens ord, musik og fortællinger, så er det tro og håb. Det er det, det drejer sig om. Så velkommen til gudstjeneste i DR Kirken. Og nu skal vi synge den første salme, en af adventssalmerne, blomstrer som en rosengård. Thank you.
Og lad os bede. Almægtige Gud, vi takker dig for det liv, du har givet os, og for alle de mennesker, som du gav os at dele det med. Nu beder vi dig tilgive os vores forsømmelser og alle vores dumheder. Lær os at bære vores byrder med mod og håb. Skænk os et muntert sind og giv os sans for humor. Velsign os til at leve vort liv i tro og håb. Sådan beder vi dig. Amen. Og nu skal vi høre nogle ganske få ord fra Bibelen, som hører til her på denne anden søndag i advent. Det er profeten Esajas, der fortæller om sin tro og sit håb. Han fortæller om et menneske, som han tror og håber, der engang skal komme. Og om det menneske siger Esajas: han dømmer ikke efter, hvad hans øjne ser. Han fælder ikke dom efter, hvad hans ører hører. Sådan er altså profeten Esajas' tro og håb. Han tror og håber på, at engang så skal der komme et menneske, som ikke dømmer efter, hvad øjnene ser, ikke fælder dom efter, hvad hans ører hører. Og på samme måde, som Esajas havde sin tro og sit håb, sådan tror jeg, det gælder for alle os, som er her til stede. Vi har også vores tro og vores håb. Men vi ved også godt alle sammen, at det ikke altid er let med troen og håbet. Det kan være vanskeligt at finde ud af, hvad det er, man skal tro og håbe på, og hvordan man får det hele til at hænge sammen. Sådan var der et ægtepar. De var kommet op og diskuterede alt det, der havde med tro og religion at gøre. Og så midt i kampens hede, så var det, at manden sagde: min forstand hindrer mig i at tro. Hvor til konen hun svarede, hun kendte ham nemlig meget godt: det var dog en meget lille forhindring. Og det er jo rigtigt. Nogle gange, så kan forstanden stå i vejen for det, vi tror og håber på, og andre gange, så er forstanden i virkeligheden bare en meget, meget lille forhindring. Fordi det er jo i virkeligheden, når det hele det kommer til stykket, så er det med hjertet, at vi tror og håber. Og nu skal I høre. En gang i 1843, julen 1843, der skrev Søren Kierkegaard, der skrev han et brev til sin svigerinde Henriette. Og Henriette, hun lå alvorligt syg og var bundet til sin seng, samtidig med, at hun havde en lille dreng, der løb rundt i huset på 5-6 år. Paul hed han. Til hende, Henriette, skrev Søren Kierkegaard et brev, hvor i han forsøgte at trøste hende i hendes vanskelige situation. Og så er det, at undervejs i dette brev, der kommer han også ind på, hvad tro er for noget. Og der var det, han skrev sådan her: men hvad er da det at tro? Og så svarer Søren Kierkegaard selv, at tro er bestandigt at vente det glade, det lykkelige og det gode. Sådan kunne Søren Kierkegaard tale om troen. Og siden jeg første gang for mange, mange år siden læste netop de ord, der har jeg taget dem til mig og haft dem med, fordi jeg synes, det er en utrolig god måde at forstå det med troen på. Det er så tit, vi gør det til et spørgsmål om pæn moral. Eller vi gør det et spørgsmål om at tro på de rigtige ting, eller mene de rigtige ting. Men Søren Kierkegaard, han siger, at tro, det er med hjertet bestandigt at vente det glade, det lykkelige og det gode. Og når jeg gerne vil nævne det i dag, her på Regionshospitalet, så er det fordi, at når Søren Kierkegaard han sagde det, så var det jo med baggrund i hele den store historie om Jesus Kristus, som begynder at folde sig ud her i advent og jul, og som senere skal folde sig ud resten af året gennem jul og påske og pinse. Det var med afsæt i den historie, at Søren Kierkegaard han kunne sige, at tro på Gud er at vente det gode og det glade og det lykkelige.